time. Ui, skål med vino. Skål med vino, mand. Det er pissegodt, det her. Selvfølgelig Pinot Noir, Saint-Aubin, første gryd. Ui, den er lexi. Ah. 29 grader, det er godt, at jeg ikke fik kortbukser på i dag. Ja, lige præcis. Det er skønt. Grige. Vi ses. Skål. Goddag, min vino ven. Hej, min vino ven. Og hej derude. Far Bourgogne. Ja. Far Bourgogne, hjertet Bourgogne, ja. Simpelthen. Ja. Beklager, vi ser lidt træt ud, men vi har godt nok spist meget, drukket meget vin. Vi har fået lidt vin og dejlig mad og hygget og sådan noget, og så sidder vi her. Solen den er lige forsvundet bag lidt skyer, der har været, hvad har der været, 34 grader i dag eller sådan noget. Ja. Så puha. Lige præcis så varmt, at man ikke har lyst til at drikke vin hele tiden. Det er faktisk ikke gjort i dag, men nu fandt vi på, at vi ville anmelde et lille hus, som vi besøgte. Ja. Faktisk et nyt hus, vi har fundet, en perle, eller vil sige, det er en, der hedder Pascal. Pascal. Pascal hedder han. Pascal. En fyr dernede, som der lever af at vise folk rundt. Ham er vores værtsgæster her, og han er Ib snakket med. Og ja, han viste os op til det hus her. Og det, der er lidt sjovt ved det hus her, det er, at 90% af deres produktion sælger de til private. Ja, ja, det var ret vildt. Så det er meget vildt. Mange har jo, sælger jo til restauranter og til vinbutikker og sådan noget. Men han solgte til private, og han sælger til en helt anden pris. Han er meget, meget lav pris af en eller anden årsag, jeg ved ikke hvorfor. Men han gad ikke det der med, at det hele bare skulle koste rigtig, rigtig meget. Og i bund og grund, så koster det jo, selvfølgelig kan det være forskel på husleje, men det koster 4 euro at lave en flaske vin. Ja. Kan man sige, med produktion og sådan noget. Og så er det jo klart, det dyre marker, dyre husleje og sådan noget, det gør jo selvfølgelig forskellen også, men han ligger faktisk rigtig godt og laver Grand Cru vine. Første gryer. Det gør han. Og nu er det ikke Grand Cru vine, vi drikker her, men det er, hvad det hedder, nogle af hans rigtig, rigtig gode vine, som faktisk er sindssygt gode til prisen. Vi smagte mange af dem deroppe, eller dem alle sammen, må vi sige. Ja. Hele kortet, som han havde i weekenden, han havde udsolgt af de bedste vin, desværre. Ja, der var lige, vi fandt ud af, hvad der står ud for det, der var der flere af dem. Jeg vil sige, dem vil vi gerne smage. Så fik vi at vide, at det betyder udsolgt. Ja. Så blev vi lidt ked af det. Men så havde noget andet godt. Ja, fordi det var sgu godt. Men altså, det er jo, vi har ikke drukket det her siden vi kom hjem. Nej. Så nu kan vi jo lige prøve den. Den første, vi skal prøve her, det er en Poligny Montrachet Le Trésine, som er fra 2019, så vidt jeg husker. Ja, 2019. Og det hedder og huset? Huset hedder Domaine André Mondion et Fil. Ja. Ja. Vi skal nok smide en god, vi lægger et nok, godt billede op af flasken her. Så meget lækker, tror vi. Dejlig chardonnay på lidt både ny og gammel fad. Ja. Men det er ligesom at komme hjem. Skræld i næsen på den, der er der. Ja, det er der. Det er duften af hvidvin, som den skal dufte, ifølge mig. Det er super, super lækkert, det her. Ja, virkelig flot. Det dufter virkelig godt. Den har både fedme, den har også smør i duften og sprød, men friskhed. Og, ja, lige præcis. Og så er den jo egentlig, den er jo ikke korngul, den her. Nej, der er lidt grønt i den. Ja. Så, ja. Men ved du hvad, sådan er det jo bare. Skål med vinovænden. Skål med vinovænden. Skål derude. Skål derude. Jeg er meget fyldig i den frugt. Ja. Den er virkelig fyldig. Meget vinøs. Og meget blid ved gummerne. Ja. Altså den er... Det der er sjovt ved det hus, det er jo far og søn, der laver det op. Mm. Og der er ikke noget fint pakket ind på nogen måder. Det var faktisk lige vores stil, kan man sige, hvor man siger, det her, det går bare hurtigt, du kommer ind ad døren, og så kører man vinen igennem. Ja. Han skulle ikke have forklaret alt muligt. Han siger bare, vi laver god vin, nu får lov at smage. Ja. Så inden man havde tømt sit glas, så sagde han, videre, næste. Ja, det var vildt hurtigt. Det gik bare hurtigt. Ikke noget med en lang forklaring, en lang han skulle forklaring. Han skulle stå og fortælle, det var flotte noter af det ene og det andet. Nej.
Han lavede simpelthen bare en lynsmagning, og så stod han ventede på, at man købte noget. Ja. Mega søde. Og det gjorde man også. Ja. Ja, lige præcis. Ja, ja, det var rigtig, rigtig godt. Ja, det her det er virkelig besøg værd. Ja, det er det. Og vi kan se, at det ligger 375 meter over havets overflade. Ja, det tror jeg faktisk. Ja. Sydøst. Hmm. Og bevoksningen eller vinstokken er fra 1952 til 1962. Det er sjovt. Det er nogle gamle nogle faktisk. Det, på, ja. Ja. Det er sgu egentlig også en meget stærk vin. 14,5%. 14,5%, ikke? Men det er jo også ret gamle vinstokke, det her. De er jo over 50-60 år gamle vinstokke. Det er sjovt, han ikke har skrevet Vervigne på, så. Som betyder gamle vinstokke på fransk. Men det står der ikke en sted. Eller det kan være, at jeg ikke kan se det. Det er ikke mine briller. Men super lækker glas vin. Prøv her, den er jo virkelig... Det er sjovt, den er så frisk og fyldig i næsen, og så kommer der så meget frugt og fedme i smagen. Ja, det er... Ja. Men altså, man kunne også godt... Man kunne virkelig mærke på ham, at han var seriøs. Hans far var jo også ham, der kom der senere. Der, at hvad vi bliver fortalt, var jo, at han, da sønnen havde overtaget det, der løftedes produktionskvaliteten lige et par niveauer. Ja. Og det er altså stjernegodt vin, det her. Ja, det må man bare sige. Virkelig. Ja. Og hvad var det, vi gav for dem der? Var det... Var det, var det et par 20 eller sådan noget? Ja, men jeg tror, det er ikke engang omkring 20. Omkring 20 euro, det er flasken, ja. Men det er en Polyny Montrocher, det er altså det er jo en af dem, der er de bedre områder. Lige præcis, ja. Og det er en vin, som snil kan koste 30-35 euro. Ja, det, er, det har vi set mange steder, ja. Det har vi. Så det, altså, er, det var sgu et godt sted. Tak. Det må vi sige. Pascal. Tak. Ja, tak Pascal. Pascal, ja. Og ja. Det er hårdt. Det er hårdt at være til i øjeblikket med al den vin, vi drikker. Ja. Men damn, det er bare rart. Det er det sgu. Prøv at se, hvor fed den er i glasset. Ja. Det er... Jamen, det er... Man kan se, hvordan den simpelthen hænger. Fede gardiner nede her. Ja. Det er virkelig lækkert. Mm. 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 Ej, hvor er det godt. Besøg det hus her. Det mener. Ja. Jeg ved ikke, om man bare kan køre det op. Men det kan man måske godt. Det tror jeg godt, man kan. Ja. Der altså, kom nogle hollænder. Nej, østlige. Schweizer. Schweizer, mens vi stod. Ja, var der, ja. De kom bare ind i døren, og så stod de lige og hyggesnakkede lidt. Så var de med i en hurtig smagning også. Ja. Ja. Jamen, det gjorde de vel. Det kan godt være, det var sådan, det var. Det tror jeg. Men det var jo vin nummer et. Ja. Fra... 14,5%. Rent Chardonnay. 1800 fadlader. Ja. Super, super godt. Super dejligt. Ja. Men så har vi jo vin nummer to. Fra samme område. Næsten. Det her, det er så Sachagne Morge. Ja. En rødvin. Det er sjovt. Hvidvin og 14,5. Den her, den 13,5. Ja. Ja, det er rigtigt. Men samme hus igen. Ja, og samme læringsmetode. Ja. 18 måneder på, hvad det hedder, på fad. Ja. Og så 12 måneder på flaske. Ja. Her står der så dog ikke, at de har været, hvor højt op det ligger. Men det er en 18'er. Ja, lige et år ældre end den anden, ja. Jeg hælder lige op, fordi at vi har jo været lidt onde, ikke at åbne den et godt stykke tid før. Ja. Men det er sådan set det, vi er vant til. Men vi kan stadigvæk godt smage, når en vin er en god vin. Men det er rent Pinot Noir, det her. Ligesom alt der hernede jo. Ja. Men man kan godt, altså den her, der kan man allerede nu, når man får den ind i glasset, kan du godt dufte, at det er en ung vin. Ja. Du kan så også se det på den, at den er, når du slynger den, så er den sådan let violet, ikke? I kanten. Jo. Den har lige et violet skær på kanten der. Men en lugter ungt, det er en... dufter ungt, hedder det. Men... Vi fik at vide, det er en vin. Du kan godt drikke nu, faktisk, ja. Men kan nemt gemmes både 4 og 5 år. Ja. Simpelthen. Og 18 var ikke noget dårligt år. Det var faktisk et godt år. Nej, det var sgu et godt år. Ja.
Og det her Sassagne-Manger er jo altså et område, der normalt koster pænt buksen, når man skal ud og have det. Ja, og de lå jo også. De lå også billigere. Der var lidt dyrere, var den ikke? Ja, 23 eller andet, tror jeg. Ja. 24,5 i den dur. Altså, men stadigvæk latterlig billig for en Sassagne-Manger. Ja, det er rigtigt. Jeg sidder lige og hører om jer. De tager altså ikke mange penge på deres vin. Deres første gryer, Sassagne-Manger, kostede 29,5. Nå ja, det var rigtigt. 29,5, de var selvfølgelig udsolgt, men, ja, det var det. Men alle andre steder, hvor vi har set Sassagne-Manger første gry, har vi ikke fundet dem for under 50 euro. Nej. Så dem har vi ikke købt nogen af. Og flere steder, hvor de kostede både 60 og 65 euro. Ja. Så sindssygt billigt vin, kan man sige. Altså, det er jo ikke billig vin. Man må ikke misforstå. Man skal jo drikke med måde, og ikke noget med at sidde og, ja, og nyde det. Ja. Men det er stadigvæk, for det her vin, det er, så er det virkelig lav pris. Jamen, det er det. Vi har jo nogle af de første, det første sted, vi var oppe og købte vin. Ja. Der tog han jo 30 euro per flaske. Der koster sådan, hvis han skulle lave sådan en, sådan ville koste 70 euro. han tog fat i priserne, det må man sige. Men og der, hans kvalitet var ikke i nærheden af det her. Mm. Det her, det er... Det fatter mig godt. Det er sindssygt godt, det her. Domaine André. Ja. Mongeon. Mongeon. Og sønner. Og sønner. Skål, min ven. Skål, min. Skål, ude. Nu har jeg fået en flue ned. Det gjorde jeg ikke. Det er ungt, men det er deller nede med godt. Ja, og stadigvæk blid ved gummerne. Ja. Men virkelig, virkelig, virkelig delikat smag. Mm. Det er sådan en her, som er forholdsvis let. God smag. Kan man drikke. Røde bær. Den kan man drikke rigtig meget af. Ja, kirsebær, jordbær. Meget frisk. Lidt. Ja. Men god fylde. Ah, ja, altså frisk, ja, ja, men ikke jo frisk, men ikke at misforstå med sur. Eller, ej, den er meget, meget varet. Ja. Den er afrundet. Kærlig med munden. Ja, ja. Det er den altså. Hold da op. Ja. Wow. Ja, det er faktisk vildt. Vi har virkelig også smagt mange vine. Ja, det har vi faktisk. Ja. Vi har været ude på 6 forskellige vinsteder og smage, og det har været over 3 dage. Ja. Og når man tænker på, at vi kun smagte. Den første dag var vi 1 sted. Den næste dag 2 steder. Og den tredje dag 3 steder. 3 steder, ja. Og nu er vi pause. Nu har vi pause. Ja. Vi skal det er lige... også fint, at man skal passe på ikke at, ja, at drikke for, tage for mange smagninger. Fordi vi jo gerne have, man kommer selvfølgelig. Ja. Men også for at gemme noget til en anden gang selvfølgelig. Der er masser af huse, der er det ikke noget med det her. Nej, men for ligesom at kunne skille det ad, ikke? Jo. Så man har en fornemmelse af, hvad man gang i. Og det her, det her er vores nye. Sidste år var det Sorin, ja, som vi var lidt betaget af. Nu er det helt klart her, Domaine André. Ja. Helt klart. Ja. Det er altså best value for money lige i PT. Ja, lige præcis. Ja. Det må man sige. Ja. Så skål igen derude. Vi er lige nødt til at skåle færdig her. Ja. Det er godt. Skål, min. Undskyld, skål. Ej, det er så dejligt. Det er super lækkert. Hernede kan vi sige, at klokken er 5:30. Mm. Det er søndag. Og det er varmt der. I hvert fald, altså, 28. Jeg står her. Perle smider bare, at der er 28-30 grader. Ja. Det er helt grundet godt. Ja. Men der er heldigvis en let brise en gang imellem. Ja, lige kom ned. Ja. Det er skønt. Ja, det er rigtig dejligt. Ja. Vi håber også, I har haft en fantastisk uge. Yes. Vi har ikke fået filmet så meget mad, men det kommer vi til igen, når vi kommer hjem af. Ja, fordi nogle af de ting, jeg har lavet hernede, det er sådan noget, der tager mega lang tid. Ja, det gør det. Altså, men vi skal nok smide nogle billeder op af retterne, vi har lavet. Men der bliver ikke rigtig fortalt, hvad man gør. Nej. Jeg har lige udbenet 2 majskyllinger og friseret dem. Og det tog et par timer.
Det ved jeg sgu ikke, jeg ved jo gammel. Jo, okay. Stod og hygge mig med det, og lavede en sauce på det og sådan noget der. Men, jo, du var, det, jo, du tog lidt tid. Det tager lidt lang tid, men vi kan godt lægge nogle billeder op. Altså, det gør vi gerne, så I lige se, for det, jo, det ser sgu sjovt ud. Ja. Ja. Så jeg håber, det smager godt. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Altså, alt, hvad du har lavet hernede, det har været så lækkert. Altså. Tak. Ja. Ja. Hold da op. Nå, men det var slut for den her episode. Skål derude. Skål derude. Yes. Skriv i kommentarfeltet, hvis der er nogle steder, I siger, hvor var det henne, og kan I ikke lige hjælpe os med at få nogle kontakter eller noget andet. Og så selvfølgelig også gerne, hvis I har noget, som I synes, vi skal smage, eller noget, noget af det, vi har smagt, I har nogle spørgsmål til. Altid. Gør det. Yes. Og abonner, del. Ja, tak. Like. Vi ses. Skål med. Skål med.